Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en video. I dag der skal vi sådan lave det jeg sådan min hårrutine. Vi skal tale om dig og dit gelhår. Sådan, jeg hørte jeg lige, men jeg skal ikke i bad. Fordi jeg havde været til håndboldtræning, jeg havde spist. Men sådan, hvad jeg sådan bruger inde i badet. Og det er sådan lidt sådan. Hvis jeg gør sådan noget, så knækker hele mit hår. Så nu går jeg derud. Jeg kan faktisk lige komme ud på toilettet. 2 sekunder. Jeg lukker døren! Altså låser! Ja. Sådan er der sådan. Oh my god! Jeg har glemt underbukser. Jeg henter dem lige hurtigt. Så har jeg lige hentet underbukser. Det er jeg ikke havde vist, men... Sådan der. Nu tager jeg lige hurtigt tøjet af. Og se min sliv. Det blev ikke god idé. Skal vi se her. Nu tager jeg lige tøjet af, og så... Ja. Så går jeg ind i badet, og så gør jeg sådan her. Hvad jeg sådan skal bruge. Og det her det smager til vask. Jeg har haft, nu viser jeg lige et outfit Twix. Ja, det er helt udtalt det. Outfit check. Sådan der. Det her, det var gamle version af Sneaker-trøjen. Den her for den smider jeg lige hurtigt til vask. Så har jeg den her. Den var hummel. Den fik jeg i julegave. Nej. Ja, og så har jeg min hummelshorts. Det var over den anden side. Min hummelshorts på. Og nu tager jeg tøjet af. Så smider jeg tøjet af, men jeg går ind i badet. Agtigt nu. Så har jeg været i bad, og ja, jeg har sådan en kæmpe nattøj på. Den går med næsten lige her. Næsten lige under knæene. Og så en par giga. Ja, og det er egentlig alt for den her video. Og ja, jeg laver bare sådan nogle videoer, jeg lige pludselig bare lige finder på. Jeg skal først lige have mit hår op, for ellers kommer det her godt nok til at se mig. Og jeg har også så godt hår. Så vil jeg egentlig bare lige sige tak for i dag, og jeg håber, I kunne lide videoen, så jeg ikke talte så meget i den, men jeg håber stadig, I kunne lide den. Og jeg kommer redigere en video. Den lavede jeg i går, og kommer nok ud i morgen. Det kommer lige på, jeg skal nå at redigere den lidt i dag. Så, eller vi ses. Husk at like og subscribe, vi ses.